Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres læb, og de har jo ikke noget på nikker, yeah. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil pigerne have min auto, yeah. For det er så ned med min stilo, yeah. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, yeah. Så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes at det er dyre rides, hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer, hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden bag. De siger til os, de vil have det værst tilbage. Og jeg kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger, det klæder sig blæres, og de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger, helt ærligt Jay, helt ærligt Nick, hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi er stadig på farten, og vi er stadig dem, de andre ikke